Grunden til, at vi står her på en startup-konference og taler om kvanteteknologi, det er, fordi vi faktisk er kommet lidt længere hen i udviklingen. Tidligere har det været sådan noget, der var langt ude i fremtiden, når man talte om kvantecomputer. Men der er ved at blive en forståelse for, at der er meget andet, og vejen til kvantecomputeren indeholder mange muligheder, som er vigtige for vores erhvervsliv og for vores IT-branche og for vores samfund at forstå. Vi ser en række virksomheder, desværre ikke så mange danske, men en del udenlandske, som er begyndt at bruge f.eks. kvantecomputere til at løse optimeringsproblemer. Og en anden ting, det er over i kvantesikkerhed, quantum key distribution, at vi begynder at se de første projekter, hvor vi installerer den her type af teknologi, som gør det muligt at sikre vores data og vores kommunikation, også når kvantecomputeren den er her. Så med alt andet, når noget nyt kommer, så er økosystemet ekstremt vigtigt. Og et økosystem består af alle de aktører, som skal være med til at gøre det til en succes. Og også for at få skabt noget awareness fra regeringens side omkring, at vi er nødt til at investere i det her, så vi kan leve af det i fremtiden. Så vi ikke bare mister 100 års tradition til omverden, som så kommer til at tjene på alt det, vi har arbejdet for i rigtig, rigtig mange år. I gennem mere end 100 år, så har Danmark været en førende forskningsinstitution med Niels Bohr Instituttet, og DTU og flere. Og der er simpelthen oparbejdet en hel masse viden og kompetence, som vi skal have ud at leve i det danske, i den danske industri, og som vi kan bygge videre på og bruge i de produkter og services, som vi allerede har. Og det kan vi kun gøre, hvis vi samarbejder.